Man kan få både halvøje og ud. Først fik jeg en halvøje, men jeg har fået ud. Ja. Og det fungerer rigtigt. Har I trænet som træner? Jeg råbte, nej, der er kun i snor. Altså, den hul ikke, men han er men altså, det er også en nervositet, ikke? Men vi har også selv faktisk ikke. Kedeligt, altså, det er noget af en råd. Altså, Karol meget flot. Men vi hyggede os, at vi var med, og vi blev mellem de 10 bedste af Vinde, Hjørt, Lundvald. Ja, tak. Det er bare, at man fik sine øjne,